vand på det. Potteplanter? Det er simpelthen det mærkeligste, du synes. Det er jo mit sengetæppe. Hvad hedder det? Og mine sneaks har jeg været hjemme og røde mit værelse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ud af de ting ligger hjemme på mit værelse lige nu. Fuldstændig de samme ting. Bæltetasken. Ja. Hører jeg, er I interesseret i bæltetasken? Jeg vil gerne have en bæltetasken. Er det noget, du kunne være interesseret i? Det er min mors shorts. Det ligner til på meget noget, du har derhjemme. Du kan få dem for 100 kroner. Spil kort med. Vent lige. Ja, kortspillet følger med. Hvor har du det fra? Jamen det er fra mit loft. Det er det rullende loppemarked. Nå. Er du altid her? Det skulle da være cool. Jamen vi er over hele byen. Jeg har helt nøje på. Det er alle mine ting, der her. Det er sådan en peberkværne, lavet som Lego. Jeg skal ikke bruge dem mere. Det der sælger du ikke til nogen. Jeg skal lige ringe. Måske skulle du snakke med din veninde Emma, om hun har lavet noget fint med dig. Ej, hvor er du sindssyg, mand. Jeg tror måske, der er nogle af dine venner, der har taget pis på dig. Hold nu kæft. Hej. Hej. Jeg hedder Stefan. Jeg hedder Christian.